Espos Polaris gennemgang af multifunktionsknapperne i Polaris Espos-systemet. Som I ved fra tidligere, så er alle knapper jo designet fuldstændig i layout-editoren. Og hver knap har op til mange funktioner. Faktisk op til 9 funktioner kan der være indbygget i hver evig eneste postknap på systemet. Om knapperne anvendes til plugnummer eller til makroer, eller hvad man anvender dem til, så har de alle sammen de her funktioner indbygget. Ganske kort for at løbe dem igennem. Vi kan lige prøve at kigge her. Jeg ved, at her ligger der i hvert fald en baggrund, der er lagt ind, så man lige kan se de forskellige funktioner med pile. Det hele går ud på, at man har normalt tryk på knapperne. Man har et langt tryk, hvor man holder knappen, inden man kan sweepe til siderne. Det betyder altså, at man kan trykke på en knap, trykke på en knap, trække skråt, eller hvordan man nu gør de forskellige ting på knapperne. Et eksempel er den sædvanlige pizza, vi tager fat i her igen, at for eksempel hvis det er prisen, der skal justeres på den. Altså den normale procedure vil jo altid være, at man trykker på knappen og direkte ryger den ind herover, som den pris den nu er fastsat til i systemet. Men der kunne jo være situationer, hvor prisen skal ændres af en eller anden årsag. Især i pizzerierne i hvert fald. Og måden det foregår på, det er ganske simpelthen at holde og trække op efter. Hvis jeg nu kan gøre det ordentligt, så kan jeg jo give en ordentlig demonstration. Jeg prøver en gang til. Holde. Indtast prisen og tryk OK. Vi får nu en bemærkning fra systemet, om jeg skal indtaste prisen og trykke OK. Og det var jo egentlig også det, jeg godt kunne tænke mig. Den foreslår nu udgangsprisen i systemet, de 45 kroner. Det kunne så være nu, at kunden har fravalgt et eller andet på den her pizza, og det betyder altså, at den er 8 kroner billigere. Så jeg trykker 8 minus. Så har den selv gjort det og regnet ned til de 37 kroner derovre. Det kunne også godt være, at indtast prisen og tryk OK. At jeg siger direkte, at prisen er nu for eksempel 56 kroner. Jamen så trykker jeg bare 56 OK. Eller selvfølgelig den sidste. Indtast prisen og tryk OK. At den kostede 5 kroner mere. 5 plus 50 kroner ender vi så på. Det var omkring prisen. Antallet. Normalvis i postsystemet arbejder man jo med, at man trykker først antallet hernede et sted. 3 styks af denne der. Vi ender op på de 3 styks der, og systemet regner jo naturligvis selv den samlede pris ud, vi har på det. Meget typisk og meget normal måde at gøre det på. Men du har de lange operationer, hvor du arbejder sådan her frem og tilbage, slet lige den der, at du kører dem her frem og tilbage, og har altså, skal vi kalde det store armbevægelser for systemet. Det er noget nemmere bare at tage den, holde knappen og trække til siden. Så spørger den direkte, indtast mængden, og nu kunne jeg så sige 2 stykker. Det betyder, at jeg har ikke de store armbevægelser ned til tastatur, tilbage igen, ned til tastatur og tilbage igen, og så fremdeles. Eller endnu værre, systemer, der ikke er postbaseret med touchskærm, hvor man er nede på et tastatur på bordet. Det er endnu værre. Så altså, træk til siden, tryk, bang, med det samme, valg 4 stykker. Det samme gælder med rabatter. Normalvis så skal man ind i nogle funktioner omkring rabatter, for at kunne give en rabat. Her, træk ned. Så spørger den, hvor meget rabat? Så kan man direkte indtaste for eksempel, at det er 10% i den her situation. Hvis vi kigger godt efter herude, kan vi nu se, at der er en svag rød markering herude. Det betyder altså, på den varelinje er der altså givet noget rabat, således at man kan se det. Og selvfølgelig kan man klikke en gang på linjen, så får man indikeret, hvor meget rabatten udgør, der er givet på den, og hvad prisen er efter, således at man kan se direkte, hvad slutprisen bliver på den varelinje. Det her er ikke en total rabat. Totalrabatter kan givet bare være tryk på total der, direkte, eller på beløbet der selvfølgelig. Så kan man direkte vælge for eksempel 25% rabat. Vi ser den herovre med det samme. Den er indikeret der, så man ved det. Andre funktioner. Nu har vi haft sweep den vej, vi har haft sweep op efter, sweep henad. Når man gør den, så får vi det, der hedder en udvidet vareinformation. Udvidet vareinformation indeholder typisk ting omkring, det kan være for eksempel drinks og sådan nogle ting, som hvad er der i den drink, hvad indeholder den, hvor meget skal der være hver ingrediens, bagerier, den slags ting kunne anvende det her. Supermarkeder kan anvende det i forbindelse med
informationer på varer, alle mulige dybdegående informationer, som man kan oplyse kunden om, eller kunden direkte selv kan søge den her information via søgestanderne. Men altså direkte er der mulighed for at se en vares information, dybereliggende information, blot ved et enkelt tryk på en postknap. Du skal ikke ind i en database for at gøre alt det her. Hvis vi arbejder, vi har haft nu, at vi arbejder henad, det er altså antallet. Vi har arbejdet opad, det er prisen. Vi har arbejdet den her vej, det er vareinformation. Og vi har arbejdet nedad, det er rabatten. De ting kan jo selvfølgelig også kombineres. Således at man for eksempel kan sige til en kunde, jamen hvis du tager 4 stykker af dem her, så får du altså 10% rabat på det hele. Det foregår så naturligvis med en kombination af antal og rabat. Og det betyder altså, at man trækker nu skråt den vej. Indtast mængden, og det var jo de 4 stykker, vi har snakket om til kunden. Bang, nu vender den om og spørger så om, hvor meget rabat. Og det var jo de 10%. Således har vi lavet et salg nu med 4 stykker med 10% rabat. Det ligger i over. Og igen kan vi se en markering, at der er en rabat på den her vare, og vi kan vælge varelinjen. Det var kort omkring funktionerne på knapperne, og en sidste ting vi har med sweep er selvfølgelig, at man også bare kan sweepe på skærmen. Når man gør det, skifter man direkte mellem de forskellige layout, eller vores layout sider her. Tak for opmærksomheden.